Velkommen til Spokkoden med Davids Univers. Kom hit. Kort vil jeg lige vise opsætningen af min scene. Jeg har en stol og et bord. Jeg har en light ring, som man kalder det, hvor jeg blot bruger lyset. Jeg har min skærm, hvor man kan se mit scenerum her. Jeg vil give dig en forudsigelse på, hvilken fremtid. Jeg har en mikrofon her, gemt lidt, som man ikke ser i scenerummet, og det vil komme et levende lys, som kan blafre lidt herinde foran på scenen, imens jeg spiller. Spokkoden med Eva. Det er den rolle, som jeg skal spille i vores spil her i påsken, og det hedder Pixton, hvor vi skal interagere med publikum via Zoom. Og ja, vi er omkring 20 skuespillere, der interagerer live og lige i det øjeblik, folk kommer ind til os. Så det kommer jo til at betyde, at vi skal sidde og være parat her foran skærmen, på Zoom-skærmen, hvor jeg har indstillet min scene her, som I kan se. Og jeg har prøvet at skabe sådan en lille illusion om, at jeg bor i et telt. Og jeg har lidt levende lys her, og ja, det kan stå og blafre lidt. Det giver sådan lidt stemning til, og jeg har også et lille dødningshoved her. Det er jo sådan lidt uhyggeligt, det må det godt være, når hun nu er spokkone, så er det også meget teatralsk på en plan, ikke? Nå, ja, det var en anden en. Og så har jeg lavet som en lille fjer, der går ind foran skærmen her for at skabe en masse stemning i mit lille billede her. Vi har jo arbejdet på som skuespillere at for det første at skabe vores egen karakter. Og det har vi haft en stor indflydelse på at få lov til. Og jeg var meget sådan besnæret af at spille en spokkone, en troldkvinde, sådan lidt mystisk. Fordi jeg synes, det havde jeg sådan meget brede rammer, hvor jeg kan gå ud med publikum, fordi det er jo et forestillet univers. Så jeg kan jo gå langt med folk i deres fantasi og forestillinger. Så derfor valgte jeg egentlig at gå med den her rolle. Nu jeg kan lige prøve at sætte mig ned. Så giver det en idé om, hvordan det tager sig ud inde i scenerummet. Hvorfor hun så hedder Spokkoden med Eva, det er fordi, jeg har været ude og surfe lidt om navne på troldkvinder. Og der fandt jeg en, der hedder Minerva. Men det blev så til Medeva. Spokkoden med Eva. Og hun er jo egentlig en græsk troldkvinde, som blev gift med Jonas, som hun havde hjulpet, og som så fortsat skulle hjælpe ham med hans ambitioner i livet. Ja, men sådan har vi alle sammen fået lov at have indflydelse på, hvad det var for en rolle, vi gerne ville spille. Og havde man ikke lige en idé, jamen så har Christian Eiming, som er vores game master i det her, som er idémageren bag alle det her fantastiske tiltag, vi har gang i, som jeg ikke har prøvet før, som jeg glæder mig helt vildt til at prøve af, fordi det, ja, jeg elsker udfordringer. For jeg har jo lidt ligesom Pippi, men når jeg ikke har prøvet det før, så kan jeg jo godt. Og min nysgerrighed, den byder mig ligesom at prøve tingene af. Hver af os skuespillere har så også selv skulle finde ud af at bygge, og lave en iscenesættelse hver især. Og kostyme har vi også selv fået lov at have indflydelse på, og har kunne bruge hinanden også til hjælp og vejledning eller støtte, hvis man lige var i tvivl om, hvad kan jeg gøre her, eller hvordan kan jeg iscenesætte. Det var jo sådan oprindeligt, der var der et online kursus med Christian Eiming, som vi deltaget på, om online teater, som jo er et ret nyt fænomen, der vil brede sig meget ud, og som jeg også tror vil blive her efter coronatiden er over. Og jeg tror også, det vi har gang i her, det vil fortsætte bagefter. Det skal jeg selvfølgelig lige have passet helt til. Man nok kan se, så er der lidt grønt derovre i hjørnet, men det hjælper, når der er mørkt, og det vil det være om aftenen, hvor vi spiller. Det åbner nogle helt nye muligheder, det her. Altså forestil dig bare, at du kan spille med hele verden, om det skulle være. Prøv lige at tænke og lave et teaterstykke med folk fra 10 forskellige lande. Altså, det må være noget helt nyt, man kunne prøve af.
Nå, men tilbage til det her, fordi det er jo det, jeg gerne snakker om nu. Jeg har valgt, at Minerva her, hun skal have sådan lidt hår, sådan lidt opsat og lidt hængehår, fordi vi er jo tilbage i 1621. Hun har fået sådan lidt med flæser på tøjet, og sort og mystisk, og specielle knapper i tøjet, sådan for ligesom at skabe også illusionen om tiden. Og hver især har vi jo så fået lov at, ligesom, at putte noget ned i vores karakterer i samarbejde med Christian, som har jo givet masser af gode input til, hvad er vi for nogle typer, fordi vi skal jo helst heller ikke være sådan en ensartet flok, men have været vores personlighed. Men også her, når vi har øvet, så har vi blevet sendt ud i små grupper, rum, man kan på Zoom, hvor vi har kunne tale med hinanden om vores relation med hinanden og vores forhold til de andre og hvad er det for nogle hemmeligheder, vi går og bærer på og alt sådan noget for at give kød og blod til vores karakterer og vores relationer med hinanden. Vi er jo absolut ikke samlet fysisk. Alt foregår også online med at øve og så videre, så og nogen kender jeg, og nogen kender jeg ikke, men det gør ikke noget. Vi lærer jo hinanden at kende, mens vi laver det her, men det er bare fantastisk spændende. Det er sådan det, der sådan ligesom skal til for at skabe en illusion om et telt, som jeg bor i. Og som man kan se, så er det jo skrabt sammen af alt, hvor der var en farve, der kunne bruges. Lost, jeg ser på dig. Kan jeg fornemme en masse stråler fra over os.